Mia, Annika og jeg er på vej ud til Kastrup Lufthavn for at interviewe en tolk. Vi har forberedt nogle spørgsmål og Hej, vi sidder her med Søren, som er 12, og hans hund sidder der. Hej. Han sidder og siger lidt engle, og han sagde ja til, at vi stiller nogle spørgsmål. Ja. Første spørgsmål er, hvor lang tid tager det at træne hund op til sådan, at den kan snuse sig ind på stoffer? Ja, altså, hvor lang tid det tager til at træne den op til, at den bliver godkendt som narkohund? Ja, det tager cirka 1,5 år. 1,5 år? Ja, det er sådan, at vi får hunden, når den er 8 uger, ligesom alle andre. Ja. Der må man tage den til moren, og allerede fra dag 1, der begynder man at træne hunden i kendskab på stoffer. Det vil sige, at der bliver lagt en klude, der dufter af heroin, kokain, amfetamin og hash bliver lagt under den smadskuff. Så forbinder den det der med at finde stofferne med noget positivt, fordi mad for en hund er som regel positivt. Ja. Og som regel så kommer de op til en prøve i stedet mellem 1,5 år og 2 år. Så, men altså, at træne en hund, det tager hele livet. Ja. Vi træner altid, vi jo altid. Ja, men det bliver sådan godkendt. Det bliver godkendt omkring 1,5 år, ja. Okay. Hvad er straffen, hvis man bliver taget i lufthavnen, hvis der er sådan på sig? Afhængig af mængden. Du kan godt få en bødestraf, hvis det kun er en pose, altså du har købt 2 gram til eget forbrug. Så kan det godt nok med at blive en bøde. Men ellers så er det fængsel. Og hvor langt? Ja, stofferne bliver helt klart. Der er ikke nogen stoffer, der er lovlige. Det er alt besiddelse, overdragelse, salg, smugling, alt er ulovligt. På den måde er det jo nemt at finde ud af. Der er ikke noget stof, der er lovligt. Nej, okay. Hvor tit oplever I, at folk prøver at smugle stoffer med ind i lufthavnen? Altså, hvis jeg skal svare ærligt, så smugles der stoffer i en lufthavn hver dag. Okay, men hvor tit opdager I det hver dag? Eller? Det er meget forskelligt. Altså, det er meget svært at sige, hvor tit vi opdager det. Fordi det kræver jo også, at vi er på arbejde, ikke? Men jeg vil næsten sige, at vi finder noget dagligt. Har I oplevet noget i dag? Ikke endnu. Ikke endnu? Nej. Det kan noget Ja, der er lang tid, det er kl. 24, så... Ja. Men dagligt vil jeg sige, at har vi nok et beslag, ja. Sådan i gennemsnit, ikke? Ja. Hvad er det mest normalt gældende steder, at vi lægger stofferne? Der er ikke noget, der er mest normalt. Altså, det er afhængigt af, hvordan og hvorledes sluger, det vil sige, de har det i maven. Tit og ofte så er det en dobbeltbundet kuffert. Nogle har det i rygsækken, i pladen, i stedet for at der sidder den der gummiplade op mod ryggen, så er det gas eller stof i stedet for en salgspose i lommen. Altså, så man kan ikke sige, at der er noget sted, der er mere fremtrædende end andre. De prøver bare at gemme det. Altså, og vi skal helst ikke gå op det. Okay. Hvad for stof er det, der sådan bliver smuglet alleroftest? Ja, så skal vi se på, hvad der sælges mest af i København, så er det jo kokain. Ja? Ja. Kokain og hash. Ja, okay. Det er fordi, kokain er jo sådan noget meget fint at tage på. Heroin er jo sådan lidt mere for de laveste spillede. Ja. Og hash, det ryger, der er jo rigtig mange, der ryger, ikke? Men jeg vil gætte på, at kokain er nok det, der synes mest af. Kokain? Ja, det er min bud. Hvad gør I for at forhindre smuglingen? Jamen altså, vi gør jo ved at blandt andet være synlige, og så har vi jo 36 hunde på landsplan, som ikke er lavet andet til at træne op og finde stoffer. Og, så på den måde gør vi noget. Jamen, du er dejlig. Du er lækker, du har lige spurgt. Hvad for nogle lande smugler folk mest fra? Altså, skal vi tage smuglerifarlige lande, ikke? Så det nærmeste land, der er smuglerifarligt, det er Holland. Det er hash. Og så England, der er det jo kat. Og hvad er kat? Kat er en plante. Nej, det er bare. Ikke nu. Okay. Vi var altså
ud til lufthavnen for at prøve at se, om der er nogle toldmænd, der stiller op til det. Okay, fedt.